Nu skal du høre. Ude på landet, tæt ved vejen, lå et lyststed. Du har bestemt selv engang set det. Det er foran en lille have med blomster og et stakit, som er malet. Tæt herved på grøften, midt i det dejligste grønne græs, voksede en lille gåseurt. Solen skinnede lige så varmt og smukt på den, som på de store, rige pragtblomster inde i haven. Og derfor voksede den time for time. En morgen stod den ganske udsprunget med sine små, skinnende hvide blade, der sidder som stråler rundt om den lille gule sol indeni. Den tænkte slet ikke på, at intet menneske så den der i græsset, og at den var en fattig, foragtet blomst. Nej, den var så fornøjet. Den vendte sig lige imod den varme sol, så op i den og hørte på lærken, som sang i luften. Den lille gåseurt var så lykkelig, som om det var en stor, helligdag, og så var det dog en mandag. Alle børnene var i skole. Mens de sad på deres bænke og lærte noget, sad den på sin lille grønne stilk og lærte også af den varme sol og alt rundt omkring, hvor Gud er. Og den synes ret, at den lille lærke sang så tydeligt og smukt alt, hvad den i stilhed følte. Og gåseurten så med en slags ærbødighed op til den lykkelige fugl, der kunne synge og flyve, men var slet ikke bedrøvet, fordi den selv ikke kunne det. Jeg ser og hører jo, tænkte den. Solen skinner på mig, og vinden kysser mig. Åh, hvor er jeg dog blevet begavet. Inden for stakittet stod så mange stive fornemme blomster. Jo mindre duft de havde, des mere knejsede de. Peonerne blæste sig op for at være større end en rose, men det er slet ikke størrelsen, som gør det. Tulipanerne havde de allersmukkeste kulører, og det vidste de nok og holdt sig så ranke, for at man endnu bedre skulle se det. De lagde slet ikke mærke til den lille gåseurt udenfor, men den så des mere på dem og tænkte, hvor er de rige og dejlige. Ja, dem flyver vist den prægtige fugl ned til at besøge. Gudskelov, at jeg står så nær herved, så kan jeg dog få den stads at se. Og lige det, den tænkte det, kværvidt, der kom lærken flyvende, men ikke ned til peoner og tulipaner. Nej, ned i græsset, til den fattige gåseurt, der blev så forskrækket af bare glæde, at den vidste slet ikke mere, hvad den skulle tænke. Den lille fugl dansede rundt omkring den og sang. Nej, hvor dog græsset er blødt. Og se, hvilken sød lille blomst med guld i hjertet og sølv på kjolen. Den gule prik i gåseurten så jo også ud som guld, og de små blade rundt omkring var skinnende sølvhvide. Så lykkelig, som den lille gåseurt var. Nej, det kan ingen begribe. Fuglen kyssede den med sit næb, sang for den og fløj sig igen op i den blå luft. Det varede bestemt et helt kvarter, før blomsten kunne komme til sig selv igen. Halvt undseelig og dog inderlig fornøjet så den til blomsterne inde i haven. De havde jo set den ære og lyksalighed, der var vederfaret hende. De måtte jo begribe, hvilken glæde det var. Men tulipanerne stod nok engang så stive som før, og så var de så spidse i ansigtet og så røde, for de havde ærget sig. Peonerne var ganske tykhovedet. Buh, det var godt, at de ikke kunne tale. Ellers havde gåseurten fået en ordentlig tiltale.
Den stakkels lille blomst kunne nok se, at de var ikke i godt humør. Og det gjorde den så inderligt ondt. I det samme kom der ind i haven en pige med en stor kniv, så skarp og skinnende. Hun gik lige hen mellem tulipanerne og skar den ene af efter den anden. Sukkede den lille gåseurt. Det var jo forskrækkeligt. Nu er det forbi med dem. Så gik pigen bort med tulipanerne. Gåseurten var glad ved, at den stod ude i græsset og var en lille fattig blomst. Den følte sig ret så taknemmelig, og da solen gik ned, foldede den sine blade, sov ind og drømte hele natten om solen og den lille fugl. Næste morgen, da blomsten igen lykkeligt strakte alle de hvide blade, ligesom små arme, ud mod luft og lys, kendte den fuglens stemme. Men det var sørgeligt, hvad den sang. Ja, den stakkels lærke havde god grund dertil. Den var blevet fanget og sad nu i et bur tæt ved det åbne vindue. Den sang om at flyve frit og lykkeligt omkring. Sang om det unge, grønne korn på marken. Og om den dejlige rejse, den skulle gøre på sine vinger højt op i luften. Den stakkels fugl var ikke i godt humør. Fangen sad den der i buret. Den lille gåseurt ønskede så gerne at hjælpe. Men hvorledes skulle den bære sig ad dermed? Ja, det var vanskeligt at hitte på. Den glemte rent, hvor smukt alt stod rundt om. Hvor varmt solen skinnede, og hvor smukke hvide dens blade så ud. Ak, den kunne kun tænke på den fangende fugl, som den slet ikke var i stand til at gøre noget for. Der kom der i det samme to små drenge ud af haven. Den ene af dem havde i hånden en kniv, stor og skarp som den pigen havde til at skære tulipanerne af med. De gik lige hen imod den lille gåseurt, der slet ikke kunne begribe, hvad de ville. Her kan vi skære en dejlig græstørv til lærken, sagde den ene dreng og begyndte at skære i en firkant dybt ned omkring gåseurten, så at den kom med til at stå midt i græstørven. Rev den blomst af, sagde den anden dreng, og gåseurten rystede ordentlig angst. Til at blive revet af, var jo at miste livet. Og nu ville den så gerne leve, da den skulle med græstørven ind i buret til den fangende lærke. Nej, lad den sidde, sagde den anden dreng. Den pynter sig net. Og så blev den siddende og kom med ind i buret til lærken. Men den stakkels fugl klagede højt over sin tabte frihed og slog med vingerne mod jerntrådene i bordet. Den lille gåseurt kunne ikke tale, ikke sige et trøstende ord i hvor gerne den ville. Således gik det hele formiddagen. Jeg har intet vand, sagde den fangende lærke. De er alle ude og have glemt mig med en dråbe at drikke. Min hals er tør. Og brændende. Der er ild og is inde i mig, og luften er så tung. Ak, jeg må dø. Fra det varme solskin, fra den friske grønne, fra al den dejlighed, Gud har skabt. Og så borede den sit lille næb ned i det kølige græstørv, for derved at opfriskes lidt. Der faldt dens øjne på gåseurten. Og fuglen nikkede til den, kyssede den med næbet og sagde, du må også visne herinde, du stakkels lille blomst. Dig og den lille grønne plet græs har man givet mig for hele verden, jeg havde udenfor. Hvert lille græsstrå skal være mig et grønt træ. Hvert af dine hvide blade en duftende blomst. Ak,
fortæller mig kun, hvor meget jeg har mistet. Hvem der dog kunne trøste ham, tænkte gåseurten. Men den kunne ikke røre et blad. Dog duften, som strømmede ud af de fine blade, var langt stærkere, end den ellers findes hos denne blomst. Det mærkede også fuglen, og skønt den forsmægtede af tørst, og i sin pine rev de grønne græsstrå af, rørte den slet ikke blomsten. Det blev aften, og endnu kom ingen og bragte den stakkels fugl en vanddråbe. Da strakte den sine vinger ud, rystede dem krampagtigt. Den sang var et vemodigt pipi. Det lille hoved bøjede sig hen imod blomsten, og fuglens hjerte brast af savn og længsel. Da kunne blomsten ikke, som aftenen forud, folde sine blade sammen og sove. Den hang syg og sørgende mod jorden. Først den næste morgen kom drengene, og da de så fuglen død, græd de. Græd mange tårer og gravede den en nydelig grav, som blev pyntet med blomsterblade. Fuglens lig kom i en rød og dejlig kiste. Kongelig skulle den begraves, den stakkels fugl. Da han levede og sang, glemte de ham, lod ham sidde i buret og lide savn. Nu fik han stads og mange tårer. Men græstørven med gåseurten blev kastet ud i støvet på landevejen. Ingen tænkte på den, som dog havde følt mest for den lille fugl, og som gerne ville trøste den.